Så tager vi. Nu er vi live. Fuck, han er stenbro. Okay, vi er live. Fuck, men hvad sker der lige for den her? Prøv 2 sekunder smidt. Okay. Hvad sker der? Mus. Okay, så skal jeg lige. Okay, han er lige nede bag glas. Eller foran glas, er det. Og lort. Lol. Okay, vi prøver. Ja, jeg filmer. Okay, fint. Kan de godt høre os? Ja. For en fejl, hvad er det? Jeg har ikke noget våben. Det er heller ikke. Jeg har kun granater og pistoler og ammo. Det er godt. Jeg føler HP på ham. Fuck, jeg fik også meget. Sygt. Jeg fik også sygt meget på ham. Jeg kommer ind. Ja, skynd dig lidt. Play. Nej. Seriously? Oh, fuck. Okay. Og undskyld for baggrundslyd. Så for helvede. Hvis jeg overhovedet kan høre noget, altså. Så. Jeg ved fandme ikke, hvor han er. Kom. Prøv at kan man skyde den? Okay, kom her. Prøv at se, du har paintball, når du skyder. Jeg har autoshotgun, det vil jeg gerne have. Kan du ikke lige droppe den til mig? Tak. Han er hernede selv. Du ved godt, jeg er pisse lort med sådan en shotgun. Han er hernede. Jeg fik ham. Jeg ramte ham. Jeg mente ikke, jeg fik ham. Hvor er den? Der. Okay, jeg tager en sækker. Han sagde ikke. Ja! GG. Fuck, den myggede mig. Play. Det kender jeg godt. Alt for godt. Han er en lang gang. Tænker jeg nok. Ej, der er en... Når der kommer en mere ind. Han der har sat ultra. Nå, sart. Shit, jeg så ham slet ikke. Hvilke våben havde han egentlig? Jeg kan ikke huske, det var et eller andet lortevåben. Det var i hvert fald ikke en nælkø. Play. Tror jeg i hvert fald. Prøv lige at kigge stenbrud. Jeg var til spawn. Okay. Er han der? Så er jeg FK. Jeg stod ikke i FK. Han nåede lige at bevæge sig der, hvor jeg kom. Lol. Så jeg kunne bare lock. Det er fandme klart. Så AV. Okay, jeg tager AV. Ja, jeg bruger den her indtil at dør. Lol, stå stille. Stop den. Stå stille. Nej, han kan stenbro. Nå. For så er vi nødt til at finde en ny server. Play. Han er lige T-spawn. Stod FK. Nej. Du kan godt få ham. Ja, han er meget let. HP. Jeg skal nok gå tage. Er han ikke der? Er han ikke Det var taget? sgu da. Og jeg skal have en Glock. Fuck. En Glock er ikke god, jo mindre du rammer ham i hovedet. Jeg har en AV. Jeg er OK med en AV. Det er også. Jeg skubber mig væk. Jeg skal prøve, om jeg kan få et. Tiltag. Der kommer en til min. Jeg kommer rundt nu. Okay, han går ned. Jeg kan lige en lang gang i hvert fald. Lang gang. Nej, han er underground. Er han underground? Går til glas. Han prøver du kan skyde ham lige der, når han kommer ud der. Lige der. Bare vent til han kommer.
Lol. GG. Hæld ikke den der. Fuck, De der er to, nogen, der står deroppe, så hopper man over dem. der er en, der har joinet til spectate. Play. Lol, det var lidt OP, det der. Vi prøver, om vi kan få ham. Du tager venstre, venstre, jeg tager højre. Jeg går bare lige på ham. Jeg tror lige, jeg kunne smøre glas lige foran dig. Fuck, han er gået underground, han planter bomben jo. Ej, for helvede. Smid, jeg går lang. Ej, okay, det gør du. Nå, Nej, okay. jeg går under. Okay. Ej, Ja, jeg vidste det. Rolig, jeg ved det. du kan plukke ham ned under. Pluk ham. Bob, han har agro på dig. Skynd dig. Ah, det fyrer. Bare rolig. Går et hul til fuse. Ja, Jeg har 1 HP. ikke. Godt game. Det går fint til der. Jeg ved ikke, Okay, så er det 2 mod 2. vi spiller til 20 runder, altså. Så stopper vi. Ja, for jeg skal også noget at spise. Ja. Stenbro. Ingo Stenbro. Og han er om bag dig også. Om bag mig. Ja, han kommer. Er han død? Nej, han kommer op til dig. Rundt. Nej, okay, kom. Okay, han er Hvor er han? CT-spawn, og nu går han op på taget. Nej, han står lige og venter lidt. Okay, du er på rette vej. Han er lige dernede. På anden Dernede er etage? han. Ja, på anden etage. Nej, nu kommer han op til venstre. Kom så her. Jeg kan bare lige kylling med. Husk at hoppe. Og jeg rammer mig. 35 HP. Det er det. Et stykke mere. Og kom her. Han Kom her. tør ikke. Kom her. Han tør ikke. Øj! Hvad skete der der? LOL. GG. Han stod tidtrækket. Fordi han vidste, han ville tabe. Nej, at han vil vinde. Nej, De vandt. Play. Nej, vi vandt ikke. Når de vandt. Nej, der var ingen, der vandt. Vi stod lige. Nej, fordi de vandt. LOL, det gjorde de sgu da. Hvordan kan de vinde? Jeg har en professionel, at gå underground. Nej. FK. Nej, det er det ikke. Der var en, der bevægede sig. Der var en af dem, der skød skud nemlig. Det var mig. Ej, nu er ham der Ultra Hazard. Eller Hazard Ultra kom ind igen. Hvad fanden er hans problem? Okay, han er der. Åh, jeg ramte ham. Gå lavt. Jeg lavede et billede, som jeg er nødt til at spraye. Stenbro med det samme. Der er en stenbro. Det samme ding-dong der. Okay. Ej, nu må ham der Hazard gå væk. De er oppe i DD3. Chase bomber, så vi ved. Okay, jeg tjekker til tag. Fucking hack. Ej, du sagde, det var fucking hack til mig. Jamen, jeg så ligesom, du gik rundt om hjørnet. Du skal se det på optagelsen. Fuck, det var et chok kill. Okay, vi spiller til 10 runder. Altså, når vi har vundet. Ej, vi spiller til 15. Ja. Vi skal til 15. Så stopper vi. Så skal jeg nemlig også stå og redigere. Ikke så meget. Jeg skal bare få videoen gjort i mindre størrelse. For jeg tror, den fylder 20 gigabyte måske eller sådan noget. Det kan jeg ikke lige godt. Sygt. Under den, ikke? Ja. Nej, han er ikke under. Hvor er han henne? Jo, han er sgu under. Nej. Jo, det er han. Hvad er det han? Bare rolig, jeg tager ham. Ej, jeg skal gå efter hovedet. Fuck. Ej, mit knæ det bløder. GG. Mit knæ det bløder fucking meget.
Hvorfor gør det? Skal vi tage James Bond? 2 med 1. Skal vi tage James Bond? TT. Ja, TT. TT. Jeg har James Bond-pistolen. Så det er han bare med et skud i panden. Ej, hvis han gør det. Han fik jeg skal have 11 HP på. 11 HP. Okay, bare vent. Jeg kaster lige en granat op til ham. First blood. Okay, jeg står bare og venter på, at det kommer. Jeg står kun og venter på, at det kommer. Og højre eller venstre? Okay, over den vej, du kommer op nu. Lige stille. Der. Ja. Hørte du ham? Bøse. Bøsekæld. Bøsekæld. Der kommer en video med, hvis der er en, der liker den. Kun én like. Ej, okay. First blood. Ej, Ej, jeg fuck. dør hele tiden, jeg gør. Jeg bruger AV. Åh, shit, den døde. Ja. Er på? Er den? Ja, ja. Ja, det var så. Nu Okay, får bare med James Bond. 36 HP. Åh, jeg fik ham! Ja. Han er kun 21. Han kommer ud nu. Jeg ramte ham. 6 HP. Stebro, Stebro. Okay. James Okay, du står Bond-pistolen. med kun James Bond. James Bond-pistolen er OP. Jeg har riffel med, hvis det køber en silence riffel til en sikkerheds skyld. Men så brug din... du tager venstre igen, jeg tager højre. Ja. Fuck, det var OP det der. Nej, eller TT. Han er 14 HP. Hvad sker du ham? Ja, 14 HP. 57 HP. Ej, hvad sker der, Smith? Går han kun efter dig nu, eller hvad? Shit. Det er fordi mit sæk er så tykt, jeg er nødt til at lave det om. Jeg har 7 HP. Sådan der. Så kører jeg lysrød prik. Få ham til at... Han til. Kig ham. Jeg får ham til det. Nå, du fik ham. Fik ham lige i hovedet. Du fik ham med det sidste HP. Han har 1 HP tilbage. Og du skød ham i hovedet. Nej, det havde han det? Ja, han... Og jeg skal... Jeg kom op, og så skød jeg bare ham fucking mange gange. Okay. First blood. Stenbro. Altså, bruger sin klamme AK. Fuck, han ved bare, hvor du er. Nej, jeg vidste ellers godt også, hvor han Tag var. AV nu. Så skal du bare tage AV. Jeg tager AV og silent pistol. AV. Okay, jeg tager selvmord. Nu flyver vi ham. Okay, jeg tror, han er gået under. Nej, det er han ikke, det er han ikke. Hvad fuck, det gør ikke. Ah, dem så. Til sidste runde. Kræfter. Okay, vi kører kun af ved. Lol. Fuck, jeg fyrede bare i gang. Han sagde i midten. Han stod bare... Nej! Han stebro. Han går i midten igen. Nej! What the fuck? Vi skal vinde en runde mere kunstsmæt. Ej, hvis han nok får ham der. Og det gør han ikke. Det var det, der ud, var. Ja, vi har vundet, hvis han logger ud. Så giver han jo nærmest op. Og det håber jeg ikke, han gør. Sygt. Gik han stenbro? Lol. Ja, det var første episode. Vi ses YouTube.